Det ser godt ud. Du skal bare tænke på salsa, skat. På salsa? Det går ikke. Det skvatter jeg. Nå. Hvor er der bølger? Fuck, hvor er der bølger. Det er I faktisk gode til det der. Du skal jo herover, ikke? Bare hoppe op, så skal jeg nok skubbe med. Det gik faktisk rigtig godt. Jeg håber på, at vi faldt i. Kig op. Yeah.